slukøret 2017 ind i 2018, som jo også starter helt skævt, ikke? Jo, det starter med majoren, og det starter jo med, som sagt, vi nævnte før, Peter har sagt, at han spiller AD. Peter afslører det. Vi kommer til turneringen, vi taber, og det eneste hold, vi egentlig slår, det er et North-hold. Som I er så tæt på at tabe til os, ikke? Vi taber 11-4 som CT på training, og vinder alligevel kampen. Den farligste føring, som Danny siger, ikke? Ja, præcis. Det var lige omkring kontraktforhandlinger, og hvad kan man sige, vi havde kommet til enhed stort set, og vi skulle til at skrive vores kontrakt under, og så tager vi lidt på ferie efter den her Dubai, tur i Atlanta. Jeg tager til Dubai med kæresten, og så får vi ikke fat på Markus, så det ender med, så han annoncerer, at han er gået til Norge. Jeg tror, at Danny han beskriver det meget godt i hans bog også, hvor meget et slangemove det ligesom var. Ja, men altså, det var i hvert fald overraskende, ikke? Fordi jeg kan huske, du lægger op på din story sådan helt chokket. Ja. Fra stranden. Ja. Og åbenbart ikke holdkammerater længere eller sådan noget. Ja, jeg skal bare okay. Ja. Så kommer Emil, som jo er sådan, jeg kan huske, jeg havde så mange kammerater, der bare var, hvad laver I? Altså, Emil, magisk, han har jo ikke bevist noget. Det var som om folk også lidt havde glemt, hvor god Emil faktisk havde været. Ja. Fordi han havde befundet sig på det her internationale hold i optæk i noget tid. Og sådan. Det var som om, og folk var meget... Han har tabt hypen lidt. Ja. Vi tager 2 turneringer i streg. Det kan jeg huske, vi starter med et bootcamp, hvor vi ikke får lov til at spille, og Emil han kommer ind på holdet og tænker, hvad fanden laver de her idioter? Vi så 2 dage i streg, og vi har 5 dage til næste turnering, og så kan vi bare sidde og snakke om følelser omkring alt det, der sker omkring holdet, og nu har vi fået Emil med, og i stedet for at sætte os ind på serveren og forberede til kampene og sådan noget, så sidder vi ligesom og snakker lidt sådan feelings, ikke? Og det tror jeg... Det var han ikke vant til. Nej, det synes han ikke var helt fedt, måske lige i starten. Kan du huske, hvor smadret jeg var i Sydney? Du nævnte det der med, at det var første gang, eller eneste gang, du havde grædt efter en kamp der. Det er rigtigt, jeg tror også, men i Sydney, der græd du inden en kamp. Inden at vi skal spille semifinale. Var det mod Maus? Ja, men jeg kaster op hver dag, hver nat. 2 gange om dagen i hvert fald. Og vi havde måttet sørge for meget sådan specifik kost til dig. Oven i det der med, at man havde taget en rejse 30 timer rundt om jorden, var fuldstændig jetlagt, og det var du jo ikke engang den eneste, der var. Det rammer bare dig hårdere end sådan gennemsnittet. Så du var jo så præget, og var til sidst så udmattet, at du inden den der Maus-kamp, jeg kan huske, vi sidder i player-loungen, og du er bare sådan tom, ikke? Og jeg sætter mig over ved siden af dig, og så bliver du bare sådan, ked af det. Ja. Og tårerne sådan begynder at løbe, og jeg er sådan, du spiller ikke en særlig god kamp, kan jeg huske. I hvert fald ikke i starten. Nej, der var du virkelig præget af det, og jeg kan også huske, at jeg tænkte, og vinder I overhovedet? Men jeg tror, vi vandt 2-0 mod dem. Fordi I havde det sygeste run i den turnering. Ellers gruppespillet, man, fejede modstanden til side. Det var helt overdrevet, hvor overlegne I var. Og så, så sker alt det her. Når så endelig i finalen, ikke? Og møder Face, der har spiller med Exist. Ja, jeg kan huske det her. Som spiller en helt syg kamp. Jeg kan huske en play, hvor han danser rundt i en smoke på train. Ja. Det var så forfærdeligt. Ja, men altså, jeg kan huske, taber vi den BO5 3-0. Og jeg tror måske, det var et marginal på 4 eller 5 runder. Hvis vi havde vundet 4 eller 5 runder mere, så havde vi vundet de 3-0. Alle 3 match, ja. Så det var helt overdrevet. Det var lidt absurd at tænke på, men også under den kamp var jeg færdig. For mig, altså sådan personligt, var det mere følelsen af, at jeg var drænet, og jeg havde den her, hvad nu hvis, at det her er en følelse, som kommer til at fortsætte, når jeg rejser de næste steder. Fordi kan jeg overhovedet fortsætte med det her, ikke? Jeg kan huske, vi satte os tilbage på hotellet, og der kan jeg huske 2 ting fra. Det første, det er Peter, der siger, bare roligt. Det her, det sker. Vi ved, vi er bedre end det her. Vi skal nok rejse os, vi skal nok vinde en masse turneringer. Det synes jeg har været meget symbolisk tilbage på, fordi at holdet så vandt 9 turneringer sidenhen bare på det år, ikke? Jeg kan tænke helt huske hjemrejsen, den var vild. ESL, de fixede... Ja, du byggede på jo, ikke? De fixede... Først og fremmest havde de booket business class til alle sammen. Ja. Og så fixede de first class til en sindssygt billig pris til mig hjem. Så jeg fløj sådan en lille suite, og jeg kan bare huske, at jeg nåede det slet ikke. Fordi at jeg havde det så dårligt. Men jeg kan huske, du sendte sådan videoer og billeder af det det er faktisk det vildeste flytur, jeg har haft. Jo. Og det var så surrealistisk, fordi så kommer vi til majoren, og vi kører bare hele vejen igennem. Vi er lidt shaky i starten. Nej, men hvordan var det nu? Vi spiller tid mod Rogue, og det er lidt shaky. Men det var også fordi, der var nogle tech issues, kan jeg huske i starten, rigtig meget. Der var meget med headsetsene og sådan, og så havde I den der kamp mod
Complexity, som afløst, endte med at blive udsat, ikke? Fordi at den bare kørte så længe. Og jeg kan huske, det var så sjovt, fordi de havde sådan forsøgt at time deres indtag af sådan energiprodukter op til kampen, ikke? Og så blev den bare udsat på grund af de der tech-vanskeligheder. Og så kan jeg huske, at deres manager kommer over og siger, prøv at, de har drukket, jeg ved ikke, hvor mange energidrik, vi kan ikke sove før klokken 5 i nat, og så vil I have os til at stoppe i morgen tidligere spilkampen i stedet. Det kan vi ikke. Og så kommer vi så til playoffs, hvor vi har det der famøse run, hvor vi ender med at smadre Face, smadre Liquid. Jeg vil til dels sige faktisk smadre. Jeg synes faktisk, at vi vinder de kampe sådan overbevisende. Face var den eneste kamp, som var lidt tæt. Og så finalen mod Navi, hvor Navi knækker helt sammen. Ja. Som ellers havde været gode og sådan noget, men det var bare overlegen. Navi knækker sammen på andet match. Man kan bare huske, at efter kampen, hvis jeg husker helt rigtigt, så var... Jeg kan ikke huske, hvem af spillerne, men der var en af spillerne, der ikke kom ud af båsen og sagde tak for kampen. Og så kom han så efterfølgende og sagde tak. Og da vi så skal til at ud, så kommer der så security over og siger, er I sikre på, at I vil ud den her vej? Hvorfor skulle vi ikke? Der står hundredvis af fans og venter på jer derude, og jeg kan huske, at alle var sådan lidt, what? Ja. Men selvfølgelig ville vi gerne det, fordi det var en sådan fed oplevelse, og jeg kan huske sådan, jeg sammenlignede det lidt med sådan, når fodboldhold har fans, der venter på dem. Man havde ligesom ikke oplevet den der form for commitment og passion før. Og der havde seriøst bare stået hundredvis af hardcore Astralis-fans og ventet ude foran i flere timer. I flere timer. Og de stod bare sammen, at I måske ikke engang var kommet ud. Altså sådan, der var ingen lovning på det, men det gjorde man altså. Og så stod de og sang alle mulige slagsange og fik skrevet lidt autografer. Og, det var jeg tror næsten, vi nåede hele vejen rundt faktisk. Vi blev der ret længe. Og så videre op på hotellet. Og det var der, hvor Navi gav champagne. Kan du huske det? Ja, og det var der, de sagde tak for kampen. Spilleren, jeg gider ikke lige sige, hvem det er, men spilleren, som ikke sagde tak for kampen, bød på champagne, og vi sagde tak for kampen. Ja, det var god stil. Ja. Altså, det var rigtig god stil, kan jeg huske, at vi alle sammen blev enige om. Så kommer Grand Slam i Odense, ikke? Præcis. Det var vildt. Det var også en af de turneringer, hvor Lukas har været allermest hype igennem sådan hele hans... Altså, det var der, han var Glaive-minator. We never could do it. Ja. Nej, det var et fedt år. Jeg tror til sidst, desværre, så tror jeg, at udmattelsen varede lidt for meget over, hvor meget at, man egentlig vandt. Fordi det var så hårdt for os at gå igennem alt det her turneringspres. Specielt i 2018, da det var, at der var simpelthen for meget at spille. Og vi kom så langt i hver turnering, at vi var på hver dag, hver uge, hele tiden. Det var 2018, slutter jo kæmpe stort af, også på dansk hjemmebane, kan man godt kalde det, i Odense. Ja, og vinder Lissabon, og så er det ferie. Vinder Grand Slam, videre til Portugal, vinder Lissabon også foran et fuldstændig vanvittigt publikum. Og så var der så endelig ferie ovenpå 10 turneringssejre og et hav af rekorder, også personligt, som du siger. Og så blev det 2019, og det tager vi selvfølgelig også et andet sted end lige her, hvor vi sidder, så kom med.